Hej alle sammen, velkommen tilbage til Jørgens spiller Spider-Man Miles Morales på PlayStation 5. Så man som gerne vil like og kommentere på videoen og abonnere, for det er helt gratis, og det hjælper rigtig, rigtig meget. Kan vi bare gå ind over det her? Det kan vi bare. Okay, sindssygt. Der skal ting og sager, jeg håber selvfølgelig, at I går tilbage og se hele serien. Jeg håber, I kan lide det, fordi det er mega sjovt at lave, men det tager også noget tid, og det er noget sindssygt noget, jeg er gang i. Jeg ved ikke, hvorfor jeg optager i så høj kvalitet, men det er sjovt. Okay, vi skal infiltrere det her sted, gætter jeg på. Jeg synes, det her det ligner et sted, hvor der kunne være noget boss. Vi har ikke mødt en eneste boss, har vi det rigtigt i spillet? Lad os lige få de der sniperfyre ud først. Kan vi snige os op, uden at blive opdaget her? Det tror jeg godt, vi kan. Okay. Listesnige. Skal vi ikke prøve at se for en gang skyld, om vi lige kan fikse det uden at... Væk alt for mange, havde jeg nær sagt. Og som altid må jeg meget gerne tjekke min merch ud. Man kan købe det hos de søde mennesker hos First Grade. Der er et link i beskrivelsen. Tjek det ud. Okay. Jeg kan virkelig godt lide det her spil. Jeg var imellem det her og sidste afsnit, jeg optog. Der var jeg lige oppe på nettet, fordi jeg ville lige finde ud af, hvordan jeg kunne få det der Spider-Verse suit. Og det ser ud som om, at jeg ikke kan... Man kan få det på to måder. Man kunne have forudbestilt spillet, men jeg fik det her PlayStation, og jeg havde faktisk troet, at det ville følge med. Men det kunne jeg... Man kan ikke få det på den måde, hvis man ikke gør noget andet så. Fordi problemet er, at man skal pre-order det, eller så skal man gennemføre spillet. Eller det vil sige, at man skal ikke gennemføre spillet, man skal blive level 13, og så skal man bruge en masse parts på det. Og at blive level 13 er åbenbart ret sent. Nej, jeg er niveau 11 faktisk. Okay. Så det kan faktisk godt være, at vi når det i den her serie, at blive level 11. Fordi så skulle det vist helt automatisk blive unlocket, og så skal vi nok lige have fat i en eller anden ting. Det finder vi ud af. Several. Bet these cables lead the way. Og kablerne. Det er forskellige steder. Vent lige lidt. Skulle vi have været derovre? Det kan godt være, at der er en af dem, der er herovre, og en af dem er herovre. Det vil jeg tro, det er. Far står der. Kunne vi få lov til at tage ham her ud? Uden vi bliver opdaget. Det kunne være konge. Han kiggede. Nej. Jeg blev selvfølgelig opdaget af ham. Eller hende. Okay, faldt du ud over, eller hvad? Hvad hvis vi nu er usynlige? Ser de os så? Stopper de med at følge efter os? Det var dumt det der. Nej, jeg troede faktisk, jeg kunne nok komme ud. Det kan være, vi kan få en ability, som gør, at vi kan det. Okay, hvor mange tæsk skal du have, før du fatter, at du skal stoppe med at tæske mig? Ja, men kunne du lade være? Tror du, der kommer sådan en mission, hvor vi får dem her til at hjælpe os? Eller tror I, de bliver onde ved os hele tiden? Jeg tror, det kommer til at gå lidt galt, fordi det der med, at jeg tror, hun opdager, at vi er Spider-Man. Eller Miles Morales, hende der, vores veninde. Jeg tror, det betyder, at det går galt på et tidspunkt. 100. Kunne vi være færdige? Der er en af dem, vi skal fikse. Kan vi ikke fikse den nu? Den stod midt i det hele. Okay, jeg tror, jeg skal finde. Okay, vi kan ikke trykke på den, før vi har fightet, tror jeg. Sådan. Skal du have tæsk, eller hvad? Ja, tak. Okay, vi gør så. Okay, der er simpelthen... Okay, der er tre steder. Har det. Skal vi lige tjekke, hvad vi har af evner her? Har vi egentlig unlocket flere dragter? Når vi skal købe ting. Nej, den er der allerede. Okay, jeg er blind. Ved du hvad, den skal vi have. Vi skal have den. Hvorfor har jeg ikke opdaget, at den er der? Den er der simpelthen allerede nu. Flot. Men så er det sådan noget med, at vi faktisk skal ned i dragtmodifikationen. Det har jeg læst mig til. Giftskjold. Dybe lommer. Usårlige. Hvor er den henne? Et
Eller er det heroppe, vi ser modifikationerne? Det er han ikke engang. Ej, okay, det må jeg slet ikke se. Jeg kan have opgraderet ting også. Dimensionernes nye klæder. Dyk ind i Spider-Verse. Den er vel for dig fortrækket til efterligning æstetikken for den originale verden. Den er låst. Du er så ved at købe Into the Spider-Verse-dragten. Den har jeg da købt. Er det ikke den? Nej, det er bare en animeret dragt. Nu har jeg dummet mig. Det er måske ikke den rigtige. Det er den her. Ja, der står, vi skal være level. Nej, har jeg lige kommet til at dumme mig? Nej, hvor er jeg kampdum. Det er den forkerte dragt, jeg har taget på. Nej, det er den forkerte. Nå, okay, vi må lige spare sammen til nogle ting. Så kommer jeg til at forkerte. Det er dumt. Det er kongen dumt. Ej, I må gerne skrive Rip Jørgen i kommentarfeltet, fordi det der, det var next level idiotisk. Okay, vi tæsker altså bare folk her i stedet. Ej, hvor dumt. Så får jeg brugt penge på den helt forkerte dragt. Den jeg ikke ville have brugt. Til gengæld så den ret fed ud, den dragt. Det kunne være, at vi skulle prøve den på. Skal vi ikke lige prøve den på, faktisk? Vi skal lige prøve den animerede dragt her. Okay, det ser fedt ud. Det ser virkelig ud som den animerede. Ej, hvor er det irriterende, at jeg kom til at købe den forkert. Kom så. Jeg er afsted med dig, dog. Kan vi løbe her? Okay, jeg skal simpelthen have den der spiderløs. Nej, det kan jeg godt love dig for. Du er en lille bavian, du er. Og du skal stoppe med det der. Hvor er de irriterende. Ja, sådan. Lige face. Seriøst, stop. De er så irriterende. Hvordan får man nemmest dem her ned med nakken? Okay, man skal dodge måske, og så bare slå. Goodbye! So long, sucker! Jeg er ikke sikker på, at det var en god idé. Jeg kommer sikkert op igen ham der. Hvor blev han af? Og hvor var den der dims, jeg skulle fikse? Der er en der. Kan vi fikse den, mens de der, de bare chiller? Fordi så kan vi lige så godt bare lige gøre sådan her. Okay, det ser ret fedt ud, det her suit. Hvordan ser det ud, når han har sådan... suitet sådan halv på? Har han det på i cutscenes også, det her? Det var lige sådan halv sted fra. Det stopper vi med det her, ikke? Seriøst, det tror jeg går stærkere bare godt her. Der er to med svær selvfølgelig her. Jeg skal ikke dø her. Sådan, så er det godt. Man skal... Det er en anden timing, der er med dem her, når man skal dodge. Det er skidt. Det slog mig lige helt ud. Nej. Okay, kunne jeg sidde. Blev jeg lige ramt af to? Oh my god. To på en gang. Au. Seriøst, de tæsker mig lige nu. Det er også det, der står så mange tosker. Du er irriterende. Ham der er ved at skyde mig igen. Ja, jeg kan godt se, at du gerne vil tæske mig. Så nu er det eddermame stop. Stop det der. Så er det væk. Okay, jeg har ikke været særlig god til at ramme dem der dog.
Så er det godt. Læg dig. Please læg. Oh my god. Det tog slet ikke lang tid for dem her nede med nakken over hovedet. Jeg tænker, der er det godt. Okay, så er det næste. Den er, den er hernede. Der er to sniper der. Dem tager jeg lige ud. Tror jeg. Yes, synes jeg også, vi så, der var en over på den anden side. Ja, for dig. Hvad er så, fyr? Du skal du sove, så. Okay, kan vi på en eller anden måde teste dem her uden? Plenty of people almost wiped us out before we went this public. That was before. All that matters is now. All that matters is now. Quoting the Tinkerer. Det er jeg tæsker dem. Det gider vi ikke der. Jeg er bare sådan, kan vi vide, om vi skal tage dem alle sammen, skal vi bare tæske. Sådan, okay, der er heller ikke så mange her. Er der flere? Sådan. Okay. Hvad sker der, når vi gør det her? Hvad sker der? That did it. Barrier's fresh out of power. In prime for smashing. Hvad gør vi så? Skal vi så herover? Nå, det er den her. Okay. Åh, det er det, jeg ikke kunne huske, hvad man gjorde. Så. Jeg skulle til at sige, at der må være noget boss snart, ikke? Ej, det ser vildt ud, det her suit. Det er typisk mig at få købt det forkerte suit, dog. Hey man, I'm thinking. What if you told Finn you're Spider-Man? Yo, Finn. Not only did I lie about joining your club, but I'm also the guy trying to stop you. Okay, yeah. We can work on the delivery. Oh, skal vi op her? Åh, her. Okay. Det er det vertikale noget. Man skal lige fatte, hvad man skal have. Giant armored silo looks promising. Hvorfor føles det her som en fælde? Really feeling like my gaming rig is underpowered right now. Yeah. Finn's going full supervillain layer here. Are you seeing this giant armor container thing? Totally not suspicious. You think the new form's in there? I got a hunch, yeah. Container's got cables running away from it. No wonder. Brug gift til at tænde generatoren. Okay, vi skal tænde generatoren. Så skal vi gøre, er det meningen, at vi skal kigge, hvad der foregår? Oh, det er en eller anden super skurk, vi finder. Ja, det her, det ligner sådan en eller anden boss eller en ny fjende. Det kan være, det er hendes eget suit. Okay, hvor skal den her sættes til? Jo, det er over selvfølgelig. Ja. Men der er jo ikke strøm der igennem endnu. Okay. Ej, vi skal lave alt muligt her, kan jeg godt se. Her skal der også noget. Okay, den skal vi lige have strøm i, og så skal vi sikkert også lige have tændt den nede der. Okay, total strøm gået her, hva'? Finn's feeding Roxxon bad intel, so they don't get close to her or the new form. She's good. Okay, så skal vi lige takke det her over, tænker jeg. Vi skal lige have strøm her. Hvor skal vi tage strømmen? Hvor er den skulle ind? Ja, eller hvad? Er det bare det? Okay. Need to power the others. Okay. Why do you think I should tell Finn I'm Spider-Man? Don't you think she might react badly? Let's make a pros and cons list. Pro. She's your best friend.
besides me? Con, she's a tinkerer. Pro, talking to her is easier than sneaking around behind her back. Con, the other Spider-Man was super clear. Don't tell anyone who you are. You told me. Maybe if she knows it's you she's fighting, she'll rethink the whole tinkerer thing. Maybe you're right. Okay, de snakkede lige om at om alt muligt, så jeg tænkte lige at lukke munden. Hvad sker der her? Guess she told the rest of the underground to keep tabs. Hun fandt ud af, at han kan blive usynlig, eller hvad? Det virker sådan lidt som det. Ah. Nej, man skal hoppe først, ja. Right, that's two. Hope this is a good idea. Til. Okay, what's den skal vises til. Says the guy 30 blocks away. Oh, er den tændt? Og det føles ikke sådan. Vi mangler en af de der steder, vi skal fikse. Kan vi få lov til at sætte strøm i alt det her? Jamen, jeg er godt klar over, at jeg skal forbinde dem her. Den der, den tændt. Den er fikset. Er vi færdige? Nej, den. Hvad? Oh, har jeg ikke sat den her til? Okay, jeg koger. Skal den herover? Ah, jeg har det. Sådan. Finn's pumping energy into the new form, making it unstable like my venom did. Which exploded the bridge. So, what? Does she want to blow up the theater? Not the theater. Roxxon Plaza. Whoa, what? That's... how could she... It's not open yet, so there'd be no casualties. Can't let her do this. Oh, hvad sker der nu? I'm taking the new form. Den er sikkert farlig, den der. Come on! Crap! Spread out! It's here somewhere! I need to get the new form. After I deal with her glow stick army. Glow stick army. That is funny. Because they are, though. Skal lige have hans eget suit på. Just to put it out there. What if Finn's right? And this is the best way to beat Roxxon. Finn's not just talking about throwing a rock through a window. She wants to blow up a building on my block. If any part of her plan goes wrong... Spider-Man! I like your new place. Is there a phantom anywhere? Der må jeg gerne lige være sådan en, der lige viste... Okay, nu må du godt. Nu er det rent faktisk sted til det her. Gik ikke så godt det her. Jamen, så tæsker vi dem igen. Altså, jeg vil gerne, virkelig gerne spille sted, men jeg er en noob endnu. Ui. Så. Rimelig stille og roligt. Okay, ham der med... Det var perfekt, vi lige fik ham her. Ej, de er nogle frækker, der er med. Okay, hvis man lige gør det der først. Det er virkelig effektivt. Hvis man lige popper noget spindelsvæv på dem. Kunne du det der med det der? Det skal du slet ikke blande dig i det der. Okay, får jeg den tæsket, eller får jeg den tæsket? Okay. Er der flere, du har nogen? Bang. Og det er en af dem der. End
Er der flere? Nå, det var der så. En dårlig timing. Wow. Det var ham der. Nå, det var så det gear der, jeg lige så. Så er der en ny fjende. Der er berserker, når de... defensive mester bliver til berserker, når de mister deres skjold. Okay. Okay. Okay, men de bliver sindssyge, når de... De bliver sindssyge, når de mister deres skjold, så... Jamen, så var det da fedt, at spillet lige fik mig til at smadre skjoldet på en. Kunne du ligge dernede, fyr? Det går ikke så godt det her. Kunne du ligge dernede? Der er en granat samtidig. Ej, stop. Stop jer selv. Okay, hvad sker der for, at det ligner Bioshock, det der i baggrunden? Jeg håber, der er nogen af de der to mennesker, der har fået Bioshock ud over mig. Kongespil. Don't let him hit you. I'm not doing anything else. Ej, hvordan kan du ikke være færdig endnu? Okay, fik han skjoldet igen? Kunne han ligge sig? Okay, jeg fik ham. Okay. Han var ikke så slem. Wow. Er der fight? Nu finder hun ud af, hvem vi er. Gør hun ikke det? Følte han bare efter. Det ligner virkelig bare sjovt. Det er sådan noget art deco. Okay, vi skal følge efter her. Det går helt amok jo. Hvad smadrer hun alt? Okay, how are you gonna stop her? Step one, catch her. Step two, I'll get back to you. Hun er da ikke særlig sød lige nu. Smadrer hun ikke alt? Så der er ikke super mange mennesker i fare lige med alt det her psycho shit hun er gang med. How about we use our words? How about you stop being so flingy? Wow, det går mok. Ej, hvor er det fedt, det her. Ej, jeg blev ramt der. Okay, bruger han hans taktik? Siger han, hvem han er? Hold da op! Hun tager det roligt. Nå, det er fordi hun er de der sindssygt sko på, selvfølgelig. Det er derfor, hun er så hurtig. Okay, vi... Nå, kan vi dodge ind i dem? Okay, hvordan? Okay. Okay, sådan der. Nå, man dodger. Okay. Godt det her. Give me one good reason not to end you.
very upset. Miles? Can we just... You two on the roof! Freeze! Oh, hun er væk. Nu! Åh, oh, sindssygt. Hey, how'd it go with Finn? Ikke så godt. Great. You still at my place? I'm actually at home. My parents get back next week, so I thought. But I could come back. Nah, it's okay. I'll call you later. Det kunne være, at vi i næste afsnit lige skulle prøve at se, om vi kunne skaffe nok gøjl, så vi kunne lave den her dragt. Hvad den hedder? Det er... Into the Spider-Verse. Nej, jeg har 8 ud af 18. Jeg har slet ikke nok. Aktivitetspoletter. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Vi skal samle... Hvad får man aktivitetspoletter fra? Der får man udstyrsdims af. Det får man evner af. Hvad får man aktivitetspoletter af? Hurtig genopretning. Det kan være, at vi skal have et afsnit, hvor vi bare gøjler rundt. Hvad siger jeg til det? Er det ikke det, vi skal have? Fordi vi skal have det der suit. Vi skal have det der suit sommer. Nej, nu er alle tingene væk fra kortet. Hvorfor er alle tingene? Er det fordi vi kom for langt i historien? Hey, Uncle Aaron. Eller sker der bare ting her? I need some advice. About what exactly? Vi ser lige på kortet lige om lidt. Jeg skal lige lade dem snakke her. Are you free? I can wrap up what I'm doing. Call you in a few. Thanks, man. Talk to you soon. I have no idea where Finn is. Or the new form. Yes, I should kill some time till Uncle Aaron's free. Yes. Okay, så åbner de sikkert op. Tilgængelige point. Yes. Så er der nye aktiviteter. Okay. Er der ikke åbnet op for det hele? Hvad gør du? Du giver mig aktivitetspoletter. 4 styks. Okay. Så vi får ting forklaret dem her. Jamen, vi er nødt til at have det der. Jeg har nærmest kun haft lyst til at spille. Det er en af de største grunde til, at jeg har lyst til at spille det her spil. Det er på grund af den her dragt der. Så vi skal have den. Men tusind tak, fordi I har set med. Husk at efterlade et kæmpe stort fedt like og abonnere. Og skriv en kommentar, for det er helt gratis, så hjælper kanalen. Og jeg tjekker merch ud og sådan noget. Vi ses i næste afsnit. Hej alle sammen.